hvad siger du? Hvad? Hvad siger du? Hvad siger du? Hip, hip. Hvad siger du? Hvad? Hvad siger du? Nu, hvad så da? Hvad siger du? Nu, hvad så? Hvad så da? Nå. Jeg er min lille trold da. Ja, du er altså en god lille gås. Ja. Åh, lille bitte fut. Ja, du er en lille bitte fut. Ja, det er du. Ja, føv. Åh, du ser træt ud. Ja, det gør du. Nå, lille pus.